forfra. Den, der står op, skal stilles op nu. Det er Lisa, det er Malou, det er Melanie, og det er Sofie. De skal stilles op. Sådan her. Og der skal vi ned i huk og kigge ned i jorden. Kig ned i jorden, og gør det. Godt. Så når jeg siger 1 på 2, så bytter I. Og på 4 stiller jeg sådan her, okay? Ja. 1, 2, 3, 4. Vi prøver lige en gang til. Forfra. 1, 2, 3, 4. Godt, så prøver vi det hurtigere nu. Ja. Er I klar? Nu går det stærkt. Op. Okay. 1, 2, 3, 4. En gang til. 1, 2, 3, 4. Er I klar? En gang til. Nu er den der 4. 1, 2, 3, 4. Sådan. Han kan ikke få dig til at stå i midten af de andre, hvis